Prøv at høre, hvis man kommer og sagde, at det her, det passer det ind i den lokale plan, der er. Nej. Og alligevel så passer det totalt godt. Hej så. Hej Lasse. Godt at se dig. Ja, hej. Hej. Er du klar til til jagten på den gode arkitektur? Ja, det er det. Det er jo det, vi skal. Ja, men jeg har følge. Skal jeg også med? Nej, du har set det. Det er jo mig, der skal opdage det i dag, Kasper. Ja, jeg kommer. Du er med. Det er godt, Søren. Det bliver godt. Wow. Sikke en flot bil. Let's go. Vi er klar. Altså, vi har kendt hinanden i lidt over et snart 2 års tid eller sådan noget. Ja. Ikke? For alvor så lærte vi hinanden at kende i Ulssons villa, Canalis, på Mallorca. Og jeg blev vildt inspireret af, det bliver altid, når jeg er på Mallorca. Jeg kunne også mærke den, altså natten efter, eller dagen efter, du har sovet i Ulssons seng. Ja. Der var du en anden mand, ikke? Jeg tror, det har fulgt dig lidt lige siden, selvom du ikke vil være ved det. Men der snakkede vi, jeg havde sådan nogle ord som det her, eller nogle sætninger som radikal skønhed, absolut bæredygtighed og total fællesskab. Det var sådan nogle ting, jeg tog med mig fra snakken med jer. Vi vil gerne have mere fællesskab, vi vil have bedre livskvalitet i hverdagen, og sådan nogle ting, måske mere end prestige og berømmelse og hvad sådan nogle kvaliteter nu er, ikke? Ja. Og nu triller vi faktisk op til konstabelskolen her. Ja. Altså, det var en bygning, som var fuldstændig i ruiner, og den var blevet overtaget af hjemløse og party ravers, og den stod og lignede noget, der skulle rives ned. Men det ville kommunen ikke være med til, fordi den var også sådan halvbevaringsværdig. Det der med, at den både var ruin, men alligevel skulle bevares, det blev så afsæt for sådan en lidt frisk transformation. Vi har ladt nogle ting stå fra historien, som man egentlig ikke ville synes var pænt som sådan. Altså der opstår formerne af sig selv. Det bliver tilfældigt, og derfor bliver det interessant. Ja. Men det er noget, som vi på tegnestuen altid er gået på jagt efter. Ja. Det her med det tilfældige, det du ikke kan designe, det er det allersmukkeste, det er det fineste af det fine, det er det, som arkitekten ikke selv kan tænke, men som han kan se. Og nu er det ungdomsboliger? Nu er det ungdomsboliger. Ja, så når vi snakker sådan, når vi snakker bæredygtighed og sådan noget, hvad den betydning for jer, og har det nogen betydning, at man bygger videre? Altså bygningens materialer udgør i virkeligheden den største klimabelastning overhovedet. Ja. Så hvis man bevarer en bygning, så har man ligesom sikret ressourcerne. Er vi gode nok til det i Danmark? Nej, altså. Nej, vi river alt for meget ned. Det skulle være meget, det skulle være meget sværere at få lov til at rive ned. Nu er vi faktisk, imens vi har snakket om konstabelskolen og det her, nu holder vi her på siden af Torpedohallen. Ja. Som er det er også et projekt, der har nogle år på banen, ikke? Torpedohallen er startet i slut 90'erne. Det var Kurt Thorsen, som fik idéen til at bevare den her bygning. Den var også udset til at kunne rives ned. Kommunen havde ikke regnet med, at den skulle bevares, fordi det var bare sådan en kæmpestor uisoleret hal. Men Kurt Thorsen, han havde den vision, at det kunne blive til fantastiske luksusboliger med patio i, typisk for fodboldspillere og popstjerner, og altså sådan en 400-500 kvadratmeter. Og så spurgte han, om vi ville lave sådan nogle boliger. Altså det gjorde vi så. Jeg var med til at lave de første forslag, patio-boliger. De var alt for store, kunne man sige, altså, ved at tro. Ja. Men så udviklede det sig lidt uheldigt, og Kurt Thorsen kom i fængsel, fik dømt for bedrageri, og så blev projektet solgt til nogle andre, som så måske lidt mere realistisk på, hvad for nogle boliger man kunne afsætte der i starten af nullerne. Og det blev så til en slags rækkehusboliger inde på hver sin side af hallen. Det helt fantastiske ved det byggeri er jo, det står med snuden ude i vandet, så man kan sejle ind i sin kajak op i gaden der. Så kan man
Og så kan man gå op ad en trappe. Og det andet fantastiske ved den her bygning, det er, at de to nederste etager i den ene ende er parkeringsareal, ja, som man ikke kan se, og det absorberer simpelthen hele kvarterets parkeringspladser, sådan at det her byområde, det er næsten støvsuget for biler. Der er ikke ret mange, pladser. Plus at der er helt usædvanlige boligkvaliteter. Altså der er mærkelige boliger med højt buet tag og med stålspær, som hjerner ind igennem, og altså meget, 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 meget smukke boliger. Når man transformerer fra en funktion til en anden, så får man noget, som man ikke kan planlægge ellers. Altså man kunne aldrig nogensinde bygge nye boliger med samme kvaliteter. Det vigtigste er at forstå, at arkitektur det er et dynamisk projekt. Det er ikke et statisk objekt. Et hus er ikke en bil. Det er en levende organisme, som kan udvikle sig over generationer. Og hvis vi skal bygge bæredygtigt, så skal vi bygge videre på det, vi har. Og det vil sige, at transformation, det bliver fremtidens byggeopgave. Og det bliver kun bedre af det. Det bliver smukkere og mere oplevelsesrigt. Det er derfor, jeg er optimist på arkitekturens vegne. altså særligt den bæredygtige arkitektur, som vi er nødt til, og som vi for klimaets skyld er nødt til at opfinde. Ja, så man kan sige, det er det, at vi som arkitekter vi er med til at give svar på de nutidens og fremtidens udfordringer, vi står med. Altså igennem det, vi gør. Vi løser dem ikke alene, ja, men vi er med til at give svar på dem. Kernen er, at vi skaber en, altså i virkeligheden, når vi gemmer i vores hjerter, at verden den bliver smukkere. Ja, det er der, man når hen, når man har arbejdet med æstetik i en 30-40 år, så er det jo ligesom det, som er ens udbytte. Ja. Ens profit består i fornøjelsen ved at der opstår nogle rumlige og kompositoriske kvaliteter. Og så kan man sige, at hvis der ikke er noget, hvis jeg skal prøve at formulere det, hvis der ikke er noget modstand i den opgave, man får, ja, altså nogle problemstillinger og sådan noget, ja, kan man så ikke også sige nogle gange, så bliver arkitekturen dårligere? Jo, så bliver den kedeligere, eller den bliver mere hittepåsom, fordi hvis der ikke er en... Hvis det er et eller andet... Nu, der har jeg jo været ude at kritisere ret skarpt. Hvis det er sådan noget McDonald's-arkitektur, hvor man bare skal lave de samme stablinger af en treværelses bolig og med de samme hvide vægge og murstens tapet udenpå, hvad skal man så finde på? Jamen, så kan du finde på, og så kan du lige profilere lidt omkring lysningerne, eller du kan lave et smukt trappeværn måske, hvis der kan blive råd til det, hvad der sjældent kan til. Men altså, du har ingen, der skal ikke ske noget nyt i det. Det skal bare være business as usual og business for business skyld. Det næste projekt, vi sådan skal hen og se på, kan du ikke bare lige give mig sådan lidt... Jo, vi skal hen og se det, der hedder Et Blå Hjørne. Det er et af vandkunstens mindste byggerier, og det er nok Danmarks mindste almene boligforening, vil jeg tro, eller boligafdeling. Hvis det havde været et stort byggeri, så havde det nok taget overhånd med sådan en farve her, men det har en poesi, foran poesien, og når i så lille skala her. Ja. Det er en lille intim komposition af vandskuret eller sækkeskuret tegl. Ja. Og så nede i bunden, og så de her pandeplader op på toppen. Så der er en base af tegl. Ja, når jeg løber ture ved mit sommerhus og finder gamle staldbygninger og sådan noget, som står op, så er det jo det der, jeg finder. Men det er udkantens æstetik. Nu er der en, der er forbi, hun er ordentlig gal. Ja, men det er også fair. Vi holder også bare her midt i det hele. Men det er udkantens æstetik. Det er de steder, hvor du er langt væk fra centrum og det metropole. Men det er igen lidt det her med, hvor er det, man har det bedst? Ja, det er jo der, hvor man lader op. Det er jo sit sommerhus, eller når man er ude i naturen, eller sådan noget. Og kunne vi dog ikke få lov til at trække nogle flere af de kvaliteter med ind i vores almindelige hverdagsliv, ikke? Ja. Og vores bolig? Det er
det er jo det, vi gerne vil. Ja. Det er jo det der med det blå hjørne, det faktisk gør en, i forhold til at tilpasse sig en kontekst, så begår den en utrolig masse fejl. Den bryder på alt for mange forskellige parametre, og så det er helt forkert. Og alligevel så passer det fuldstændig ind som fod i hose. Sådan føles det. Udover at den også trækker landet ind til byen, så trækker den også baghusene ud til gaden. Ja. Så den vender branden ud på alting på én gang. Og hvordan i alverden man kan, hvordan kan man slippe sig godt fra det? Jeg ved det ikke. Nej. Jeg synes, du kunne aldrig nogensinde forklare det her til en kommunal byplanlægger, som skulle sikre sig, at... Ja, det var mit næste spørgsmål. Ja, prøv at høre, hvis man kommer og sagde, at det her, det passer det ind i den lokalplan, der er? Nej. Og alligevel så passer det totalt godt. Så triller vi ind, ja. Så fandt vi det der så. Der har aldrig været en jaguar i Tinggården før. Nej, det tror jeg faktisk, det kan godt være, at du har ret i det. Det er slet ikke stilen. Jeg har kendt Tinggården, siden jeg var 10 år eller sådan noget, da jeg så det første gang i Politikken, altså tegningerne. Ja. Jeg så Jens Arnfreds facadetegning, og jeg anede på det tidspunkt ikke, at jeg skulle være arkitekt, og det fandt jeg faktisk først ud af, 13 år senere eller sådan noget, men ikke desto mindre, så kunne jeg da huske den tegning, ja. Fordi jeg synes, det var en rigtig flot tegning, ja. Og den præntede sig ind i underbevidstheden, og det var noget af det, jeg tænkte på, da jeg så på et tidspunkt besluttede at hoppe fra statsvidenskab til arkitektur. Og det var også det, den har hele tiden guidet mig. Det er vores moderprojekt, ja. Det er simpelthen det første, der er blevet bygget sådan i hvert fald i vandkunstens navn. Ja. Det er lidt af et paradoks, men det ligner altså noget, som er selvbygget. Der er virkelig hyggeligt, og nu er det vokset godt til, og det har fået meget af den patina, som vi jo også godt kan lide. Altså at naturen også er flyttet ind i det. Og, så det er naturmaterialer, det er ærlige materialer, det er materialer, hvor du kan se, hvor de kommer fra, og du kan, og de lader sig gerne patinere, der vokser lidt alger på bølgetanniten, ja. Og teglet patinerer jo smukt. Det er jo også et humoristisk byggeri på nogle punkter. Altså, ja. De små kanapper rundt omkring, ja. Der træder ud og... Det er jo dem, ja. som går under navnet Hønserøv. Jeg synes jo faktisk, at det fortjener, at vi lige står ud af bilen, ja. Og kigger på det. Ja. Det er en bebyggelsesplan, som lægger op til, at man mødes mange steder, både på gadesiden og gårdsiden, og på den måde så er det altså nemt at have et fællesskab her. Ja. Ja, man kan se, at det er jo faktisk, altså havemøblerne, de står stadigvæk, ja. De står stadigvæk ude i det her fællesområde. Ja, så man kan se, at de fleste, de har havemøbler privat inde hos sig selv, men så står der også nogen ude i det offentlige. Ja. Ej. Vi snakkede lige om sådan, altså der ligger bebyggelserne med de enkelte boliger, og så ligger der så fælleshuse ind imellem. Der er fuld af fælleshuse. Hver eneste boligklynge har sit eget fælleshus. Ja. Så, og så har de et, her over har de så et stort fælleshus. Så det er nok en af de bebyggelser, jeg kender, som har flest fællesarealer. Så er det de sidste meter her på Margretheholmen. Men hvis du sådan her til allersidst, inden jeg lige sætter dig her ved tegnestuen, Søren, hvad er den gode arkitektur for Søren Nielsen i 2021? Ja, den gode arkitektur, det er arkitektur, som kommer ned på jorden. Altså arkitektur, som har en bebyggelsesplan, som skaber nogle gode, altså ligger op til nogle gode fællesskaber. Og så er det arkitektur, man kan bygge videre på, fordi vi er aldrig færdige som arkitekter, når vi giver et byggeri fra os, at man skal kunne bygge videre på det. Og det sidste, det er, at det skal være nogle materialer, som også trækker folk ned på jorden, så man får lettere ved at slappe af og hygge sig. Ja. Så både lever og arbejder man bedre. Søren, det har bare været, det har været super fedt. Jeg er virkelig blevet klogere på vandkunsten og på dig. Det er glad for. Og det tror jeg faktisk også, der er en masse andre, der vil blive, når vi ser det her. Så vi ses.
forhåbentlig snart. Jamen, skulle det være en anden gang, jeg tager gerne en Jaguar-tur til. Ja, jamen, bare sige til. Også, også en dag, hvor det er lidt varmere måske, men det var hyggeligt. Det er godt. Ja, kan I have det godt? Ja, vi ses så. Tak. Hej. Hej.